Den 14. juli ved 4-tiden om natten forlader 65-årige Poul Erik Wagner et nærliggende bodega tæt ved Køge stationsplads. Poul Erik har på nuværende tidspunkt indtaget et par genstande, men virker ifølge vidner ikke beruset. Han er på vej ned igennem tunnelen til perron 2 for at vente på sit tog imod hans hjem i Roskilde. Inden da har Poul Erik været til familiesammenkomst ved hans søster i Køge. Da Poul Erik træder ud af elevatoren, ser han en gruppe unge, som er i gang med at stue efter en person, så han beslutter sig for at sige noget. De forhåndværende offer skynder sig væk fra området, hvorefter de 3 overfaldsmænd går direkte på Poul Erik. Poul Erik bliver overfaldt med hårde slag i ansigtet, maven og brystet. De 3 overfaldsmænd virker meget aggressive i deres optræden. I mellemtiden er et vidne kommet op på perronen, hvor han ser overfaldet. Vidnet vælger med det samme at gribe ind. Han får et slag under øjet og i baghovedet, hvor han herefter falder ned på jorden. Poul Erik prøver at rejse sig, men bliver hurtigt sparket i maven. Hvorefter en anden gerningsmand løber hen og sparker Poul Erik 4 gange hårdt i hovedet og maven. Til sidst tramper gerningsmanden Poul Erik hårdt i ansigtet, hvorefter de flygter fra området. Skaderne omfattede brud på næseryggen, 2 tænder brækket i overmunden, brud på kæbehulen i venstre side, sammenklappet lunge på højre side, brud på 3. til 5. ribben på højre side og blødning i midtlejet.